Danske forhold. 186 meter høj, 47 etager. I tre gange Rigshospitalet. Næste gang vi kører forbi ude på Tagensvej, så prøver vi at kigge til højre her og forestille jer tre gange Rigshospitalet om på hinanden. Med en grundplan lidt mindre end en fodboldbane. Afstanden fra den nordre tårn var 110 meter. Her ser vi et billede af syveren, som vi kalder den, taget på et tidspunkt, hvor det nordre tårn var blevet ramt, men det søndre tårn var ikke ramt endnu, 5 minutter i 9. Og den præsenterer sig for omverdenen som en moderne og i øvrigt meget robust konstruktion, kontorbygning med en nordre facade beklædt af brun marmor. Det er gode bygningssyn. Der er nogle kommercielle virksomheder, som ikke er så vigtige i den her sammenhæng. Den eneste der at nævne var et fækselerfirma, der hedder Salomons Rift Barney, der havde lejet øverste 20 etager. Så derfor hedder bygningen i nogen sammenhæng med Salomon Building, for eksempel i BBC's reportage. Mere interessant for os, synes jeg, er hvilke føderale regeringskontorer, der var i bygningen. Måske kommissionen for ligeberettigelse ikke er så aktuelt i den her sammenhæng, men Pentagon, Forsvarsministeriet, kontor i bygningen, det samme havde skattevæsenet, CIA, havde deres hemmelige undercover hovedkvarter fra New York. Det blev først afsløret et par dage senere i New York Times. Og så Secret Service havde med 200 ansatte det største kontor uden for Washington D.C. Og Secret Service er en meget vigtig institution i den amerikanske magtstruktur, fordi de for eksempel overtager kommandoen helt automatisk, hvis både præsidenten og vicepræsidenten af en eller anden grund ikke står til rådighed, så går kommando direkte til Secret Service. De bestemmer også, hvor han, de to herrer alt for tiden skal opholde sig. Så hvis Secret Service siger, at præsidenten han skal gå, så skal han faktisk gå. Securities and Exchange Commission er der nogen, der synes er meget interessant i den her sammenhæng. Det er sådan en krydsning mellem bagmandspolitiet og børstilsynet. En institution, der beskæftiger sig med alt, hvad der hedder korruption og svindel i det amerikanske erhvervsliv. Og de havde på det tidspunkt, den 11. september, mellem 3.000 og 4.000 uafsluttede sager liggende i arkiverne. Heriblandt hele den, der hedder WorldCom-skandalen, og en stor del af Enron-skandalen, som de fleste måske kan huske, fordi der jo var 10.000 mennesker, der mistede deres pension i den lejlighed. Endvidere var der på 23. etage et katastrofeberedskabscenter, som vi desværre ikke har tid til at gå så meget i detalje med nu, men de, der interesserer sig mere for sagen, synes også, at den er interessant. Så det var en præsentation af bygning 7, som mere eller mindre er aftens hovedperson, og nu skal vi se, hvad der skete med den 20 minutter over 5 om eftermiddagen. Kan jeg altså ikke lige dybe mig for at spørge, hvor mange af jer ser det her for første gang? Ja. Og da jeg så det for første gang, der var det også det, der slog mig mest. Hvorfor har jeg ikke set det her før? Jeg viser lige to andre videoer, der kommer et par stykker til senere, af det her, hvad der skete her. Det næste jeg tager ned er den gade, der hedder West Broadway Street, som på afstand, hvor man kan se, hvor stor bygning 7 er. Det her det er altså ikke et ønskehus i baghaven. Det er 200 meter op i luften, der styrer ned på den her måde. Den sidste er taget på lang afstand med telelinse, men den er nyttig, så den er lidt uklar, fordi man kan se, hvordan bygningen styrer ned fuldstændig totalt symmetrisk. Nu skal jeg se på et øjeblik. Der er ligesom ikke så meget der. Hvis det ikke er lodret, så ved jeg ikke, hvad lodret er. Og bygning 7, den lagde sig, som I har set, ned.
Og den ikke bare det, den lagde sig ned i en pæn lille bunke, som vi ser her, på 20 meters højde, to etager. Og der er ikke noget andet tilbage i det stålskelet, som jeg har snakket om allerede, som vi vender tilbage til. Der er ikke sket noget med stort set på de bygninger, som ligger rundt. Der er måske lige i et hjørne af den bygning, der, vi ser i forgrunden. Men ellers så falder den simpelthen ned i sin egen grundplan. Lidt af en bedrift, kan man måske sige. Her det billede er taget sydfra, så viser den samme situation. Vi ser igen facaderne her, der er lige måske et klubs der. Vi lader så facaderne udskab. Det er jo knap nok, de når ud på fortorvet her. Det er Vestisvild, vi har i forgrund. Og jeg putter det her billede ind for at illustrere selve fænomenet, at ramme grundplan. Det er selvfølgelig taget på et tidspunkt, dengang verden endnu stod, som vi gerne ville have det til. Og taget fra det sydlige tårn, og det er altså en vild det her, der er langt ned. Det vi har set her, det er hele den her konstruktion lægger sig ned stort set inden for det areal, som grundplanen er. Vi vil kalde fænomenet en implosion, fordi det var ikke sådan jo, at tingene flyver til alle sider. Det er en eksplosion. Det ved vi alle sammen, når der får meget tryk ind på holder, siger du puff, og så ryger tingene sådan til alle sider. Men forestil jer, at I havde lunger som Superman, og kunne suge al luften ud af f.eks. en cola-dåse, så ville den ligesom kollapse ind i sig selv. Det er en implosion. Og det vi ser her, det er, at det indre af bygningen er gået ned først, og så de ydre paneler har ligesom foldet sig pænt ind over. Der er ikke sådan noget rodet noget. Det er faktisk meget pænt lagt til rette, de her ting. Skal vi lige repetere? Det er aftens gået, hvordan hvorfor styrtede bygning 7 ned på den her måde, 7 timer efter tvillingetårnet. Og hvis vi skal det første spørgsmål, som man som naturligvis skal spille mere på, når man har kigget på det her et par gange, og det gjorde jeg første gang, jeg trykker på knappen igen og igen, det er, kan jeg vide, hvor hurtigt det her foregår? Og det er jeres spørgsmål. For det video blev bevist med telelinken. Ja. Der var der en i baggrunden, der fortalte om, hvordan at det nødvendigvis måtte være blevet gjort med første klasses dynamit. Ja, han hedder Dan Rather. Okay. Og han var i 40 år studievært på CBS, og en af de mest pålidelige, troværdige nyhedsoplæsere i amerikansk TV-pressens historie. Og han kom altså til at sige, it looks like the pictures, reminiscent of the pictures we see so often on television of buildings deliberately destroyed by means of dynamite. Det er lidt svagt, men det er rigtigt, der var en stemme der. Ja? Ja, der er en her, der siger, det ser ud som om, at luften er suget af bygningen. Det ved jeg nu ikke, det er en ordentligt vakuumbombe, den der. Men jeg har et andet forslag senere måske. Men det vi skal, jeg skal vise jer nu, det er en amerikansk fysiker, der hedder David Chandler, som har gjort sig af den lejlighed at finde ud af, hvor hurtigt bygningen styrter ned. Og det kan man gøre faktisk på, det er fysik på gymnasieniveau det her, man har et problem, et videoprogram, hvor man kan bede computeren følge et bestemt punkt i videoen. Og det her tilfælde er det nordvestlige hjørne, han har valgt her, og der går jo 25 billeder per sekund, så man har en helt præcis indre klokke, og kan følge det her punkt hele vejen ned, og det gør programmet selv, og så kommer der altså lidt fysik her, fordi det der er afbildet i denne her graf, det er hastigheden som funktion af tiden. Man kan måle, hvor hurtigt det er. Man måler hastigheden som funktion af tiden, velocity hernede og sekunder her. Og det forløb, vi ser, det er, at bygningen ligger stille. De søger lige lidt sammen, og så ligger den stille ind til det her punkt, og så går det ellers dernedad, og alle punkterne ligger på en ret linje. Det går dernedad, fordi man måler afstand negativt, når bygningen bevæger sig nedad. Og alle punkterne ligger på en ret linje. Det vil sige, at hastigheden stiger konstant.
Og I ved alle sammen, i hvert fald de af jer, som kører bil, at når hastigheden stiger, det kalder man acceleration. Og når hastigheden stiger konstant, så er accelerationen konstant. Og den får man så faktisk ud af ved at måle den vinkel her, og man får en acceleration, det tal skal ind. Så vil jeg nok huske for jer, de 10 sekunder, vi får brug for det. Den er 9,88 meter per sekund i anden. Men hvad der er, der er to ting, der er vigtige at se. For det første, at bygningen går direkte i fald, den knækker, kurven knækker, et regulært knæk i det her punkt. Og så i omkring 2,5 sekund, der stiger hastigheden konstant ned. Jeg spurgte en ældre herre, som virkelig har forstand på de her ting, fordi han skrev en meget vigtig bog i 1687, og han hedder Sir Isaac Newton. Hvad betyder det, at hastighedsstyrken, han sagde, det betyder konstant acceleration. Og så sagde han, vi har fået...